I dag skal vi udlede formlen til beregnelse af gældsannuitet. Gældsannuitet er sådan nok den sådan mest almindelige måde at tage lån på, hvor man altså betaler en fast ydelse per måned. Man låner G kroner, og man betaler tilbage ved, at man betaler en fast ydelse per måned, og så er der en rente R her, og N, det er altså, hvor mange indbetalinger man skal lave. Også antallet. Det er ikke helt antallet af, af rentetilskrivninger, fordi at der er en ydelse, kan den sidste ydelse bliver sådan set betalt uden rentetilskrivninger, så der er en mindre rentetilskrivninger, end der er ydelser. Så end af antallet af ydelser, eller kan man sige, lånets levetid, kan man sådan set også kalde det. Så det er formlen her. Den ser sådan lidt, læg mærke til, at det her, det der står inde i parentesen, det er fremskrivningsfaktoren, så 1 plus R. Og vi skal så se, hvordan det fungerer. Det er sådan altså den typiske måde, man låner penge på i dag, ikke? At man låner, hvis man skal betale en mobiltelefon, man køber for eksempel, så er det også sådan noget med, at der man får nogle renter, så kan man vælge, hvor lang tid det skal løbe over, og så har man et eller andet månedlig ydelse, man skal betale, og så får man så lov til at låne de penge, som er mobiltelefonens værdi. Men det her, det er altså, mange penge, man låner. Ikke hvor mange penge, man betaler tilbage. Det er vigtigt. Det, man betaler tilbage, det er jo det er et beløb, man betaler tilbage. Det er jo det n gange y, og det er altså ikke det samme som g, som er hovedstolen, kalder vi det. Det er jo nemlig mere, ikke? Det skal jo gerne være større. Vi kan sige, at n gange y er skal lige have formlet det på. N gange y er større end g. Vi betaler så mere tilbage, end det vi låner. Det er sådan ideen med rente. Godt, men hvordan får vi den her formel frem? Hvor kommer den fra? Det vi gør sådan set, det er, at vi tænker, at man kan betragte det som, at banken sådan set sparer penge op hos os. Altså, og det gør den ved sådan en helt almindelig måde, ved at den giver os g kroner. Det sætter den ind på vores konto, og så bliver det fremskrevet en gang. Helt almindelig kapitalfremskrivning. Det er så bare banken, der sparer de penge op hos os. Og det beløb, det skal vi jo så betale tilbage, og det kan vi så gøre ved en annuitetsopsparing. Det vil sige, samtidig med, at da vi laver sådan en her, hvor banken de sparer pengene op hos os, så laver vi en opsparing, hvor der vi så betaler et fast månedligt beløb ind. Ideen er jo så, at den her annuitetsopsparing, det vil sige, hvor mange penge vi har sparet sammen, efter at have betalt ydelsen y n gange, det beløb, den her størrelse, den skal være ligesom stor som den her størrelse. Så når vi har indbetalt og sparet op til den samme rente, som banken jo udskriver, tilstrækkeligt de her n gange, ja, så har vi sparet det beløb op, som banken sådan set, som svarer til det beløb, som banken har sparet op til, eller ja, den kapital, som banken har opsparet hos os. Så det er det, der er ideen her, ikke? At der vi sådan set betragter det både som, at banken sparer penge op hos os, og jeg sætter nogle penge ind i banken, og renten er den samme, og løbetiden er den samme. Sådan så, at når der er gået n, løbetiden n er løbet, så har jeg ved at betale y de her n gange opsparet kn, som er den mængde penge, som banken har tjent hos os, ikke? Og igen, kn her er jo selvfølgelig større end g. Så det vi gør, det er, at vi sætter de to lige med hinanden. Så det første udtryk her, kn, som er g gange 1 plus r i n'te, fremskrivningsfaktoren herinde, det er det, der står her. Og her har vi fremskrivningsfaktoren igen, og hele det udtrykket, det er det der udtryk, der står her. Og der er nogle trick her, jeg bruger, som jeg har illustreret her. Og det jeg sådan set gør, det er, at først så dividerer vi på begge sider med hele den her størrelse. Den der dividerer over, så står den herunder. Så der står altså, det der står udenom den her, det er det samme, som der stod før. Nu kommer den her på her. Så kan jeg bare flytte det der R ud foran, fordi det skal der divideres med, om det er at dividere det med det herhen, eller om jeg dividerer det med det herhen. Altså om det her R her, om det står der, eller om det står sådan her. Det er ligegyldigt.
Og det der så sker med brøken her, da jeg deler den op, fordi så kan vi se, at så har jeg 1 plus r i n-te minus 1 divideret med 1 plus r i n-te. Ja, det er jo det samme som at sige, altså, ja, så jeg kan se, jeg har det udtryk, der står heroppe. Og så kan jeg så sige, jamen okay, så deler jeg det op i to brøker, lidt ligesom man gør, når man lægger to brøker med samme nævner sammen, så lægger man bare tællerne sammen. Det kan jeg jo også gøre den anden vej, og det er sådan set det, der foregår her, hvor p heroppe er 1 plus r opløftet n, og t er så den ene her. Så jeg går fra at have en brøk, der står på fælles brøkstreg, og så deler jeg den ud til at have hver sin brøkstreg. Og det vil jeg gerne, det bliver pænt, fordi at det her, der står her, der står bare 1. Og herover, når der står 1 divideret med det her i n-te, ja, så kan vi huske, at da vi havde den her regel fra før, at q i minus n-te er lig med 1 over q i n-te. Så her står der i virkeligheden bare fremskrivningsfaktoren i minus n-te. Hele det her udtryk her, ikke? Så minus a i minus n-te. Der skulle egentlig være et minus på her. Der er en fejl, det er røget væk. Så på den måde, så får vi skrevet brøken om her, og vi kan se, at den her første del af brøken, ind i parentesen, den bliver bare et ettal, og så står der minus, og det jeg sagde, det var fremskrivningsfaktoren a i minus n-te. Og så det der r, det kan vi så rykke tilbage sådan her, så det ser sådan her ud. Og det er der, formlen kommer fra. Og hvordan bruger vi formlen? Jo, sig nu, jeg har lånt 550 kroner. Jeg vil regne ud, hvor mange penge jeg kan låne, hvis jeg kan betale 550 kroner til 5% rente over 12 indbetalinger. Så 12 indbetalinger, og så mange penge kan jeg så låne. Ja, så kan jeg låne, og så sætter jeg ind og regner. Og man skal lige være vaks, ikke også? Fordi det er smartest på en lommeregner at bruge lidt blyant og skrive ned undervejs, fordi alle lommeregner regner lidt i forskellige rækkefølge. Så det kan være en god idé at regne 1,05 opløftet i minus 12 ud først, så sætte et fortegn på, og så sige plus 1, og så regne ud, hvad det giver, og så divideret med 0,05, og så gange 550. Men hvis jeg altså kan betale 550 kroner tilbage 12 gange til rente 5%, så kan jeg låne 4.874. Og hvor meget har jeg så betalt tilbage? Ja, jeg har selvfølgelig betalt 12 gange 550 kroner. Og hvad giver det? ...6.600 kroner. Så kan vi jo se, at da jeg har betalt 1.800 kroner i renter i forhold til det, cirka 1.700 kroner i renter har jeg betalt i forhold til, hvor meget vi låne. Vi skal lige se, at den her formel, den viser jo sammenhængen mellem størrelsen hovedstol, ydelse, rente og antal indbetalinger. Så vi kan jo sådan set isolere, hvilken som helst af de fire variable er rigtig besvær at isolere, fordi den står optaget flere gange, og n er heller ikke skide nemt. Så det vi gør, det er, at vi undersøger, hvordan ser det ud, hvis der vi isolerer y. Det vil sige, vi vil gerne kunne bestemme, hvis der vi låner g kroner, hvad skal vores månedlige ydelse være så? Altså hvis vi gerne vil låne de der 4.874 kroner, så kan man så regne ud, at man så skal betale 550 kroner per måned på den der. Og det vi gør, det er, at vi ganger først med r på begge sider, det er det, der sker her. Så bliver det der tilbage, det bliver hele den her parentes. Og så dividerer vi med den her hele, den her grimme lange parentes. Dividerer vi på begge sider, så står der sådan her. Så det her, det er et udtryk for, hvordan man regner y ud, når man kender g, r og n. Og det her, det er et udtryk for, hvordan man regner hovedstolen g ud, når man kender ydelsen, renten og løbetiden. Her er der et eksempel. Jeg låner 6.000 kroner til en ydelse på 5% over 6 indbetalinger. 6.000 gange 0,05, det giver 300. Det hernede, det giver 1 minus 0,746. Og ja, det er en god idé, det der med at regne tallene ud, og så lige skrive dem op i regnestyk, og så regne videre bagefter, når det bliver simpelt. Så pas på med at lave alt for lange regnestykker på jeres lommeregner. Det er ret svært at lave nogle af de her beregninger. Men I skal se, det giver 300 divideret med 0,25, det vil sige 1182 kroner skal jeg betale per ydelse. Altså 6 gange skal jeg betale det. Hvad kommer jeg så til at have betalt tilbage? Det kan man lige regne ud. Bare for at sikre sig. Så har jeg betalt 7.000 kroner og 92 øre tilbage, eller 92 kroner tilbage, og i modsætning til de 6.000, jeg havde lånt. Så det er sådan set det, der skal laves i de her opgaver.
der skal komme bagefter. Men det er det, der hedder et annuitet, et gældsannuitet, hvor vi altså låner G kroner. Vi låner hovedstolen G kroner. Det er meget, vi låner. Men vi skal betale ydelsen et fast månedligt eller fast beløb tilbage. Og her er renten er, og det er, hvor mange gange vi skal betale det tilbage. Det var det.